Så nu har du altså lyttet til episode 1, og det var altså her, hvor vi har forsøgt ligesom at få fundamentet på plads. Så vi startede med at tage ud og besøge Morten Høgh for at høre om, hvordan vi egentlig forstår smerte i dag. Og derefter så tog jeg altså ud og besøgte Alice Kongsted, som hjalp os med ligesom at få nuanceret begreberne, forståelsen af, hvordan vi egentlig forstår smertemestring. Og til sidst så tog vi altså ud og besøgte Iben Rode, hvor vi altså især snakkede om, hvordan hun har erfaringer med, hvad smertemestring er for hende, men også det her med kommunikationen omkring smerte som en væsentlig del af smertemestringen. Og det er netop også det, som vi tager udgangspunkt i, når vi skal kigge på arbejdsarket til lige præcis den her episode. Så der er i alt 5 spørgsmål, som altså hjælper dig med at reflektere over, hvad er det egentlig, jeg siger? Hvad er det egentlig, jeg plejer at sige? Og kunne jeg måske sige det på en anden måde? Så det her med at finde ud af, hvad er egentlig mit smerte-narrativ, som Morten refererede til? Eller hvordan er det egentlig, jeg ønsker at kommunikere til mine pårørende, til mine nærmeste, omkring hvordan jeg har det, og mest af alt måske, hvad jeg har brug for, og hvad jeg har brug for hjælp til. Og husk igen, det her skal du se som en buffet. Vores ønske det er, at du gør det præcis til dit eget. Så tag de spørgsmål, der giver rigtig god mening for dig, og bare nørd igennem med dem. Og resten, det kan du altid vende tilbage til en anden gang. God fornøjelse.